Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video i dag. Jeg sidder med terninger. Tænker sikkert derude, skal vi spille Yahtzee? Hvad skal vi lige med de terninger? Nej, vi skal stemme til Guldtuben. I har nok set rigtig mange videoer her på YouTube om, at folk stemmer til Guldtuben. Men mange af de stemmevideoer, jeg har set, der gør folk det bare sådan tilfældigt. Enten så er det sådan sten, saks, papir eller andet. Så det gav mig simpelthen en idé om, at også i forhold til, at der er 6 nomineret i hver kategori, undtagen lige den første, men det kommer jeg lige ind på. Og der er 6 sider på en terning. Jeg tænker, at det vil give rigtig sjov video ud af, at man stemmer på, ja, at man stemmer til Guldtuben med terninger. I dag, der skal terninger bestemme mine stemmer til Guldtuben, og jeg tænker bare, at jeg skal komme i gang. Så vi går ind på guldtuben.dk, og så skal vi ind og stemme til Guldtuben 2018. Den allerførste, det er selvfølgelig årets videoskaber, og den skarpeste, jeg har måske allerede lagt mærke til, at der er 25 nomineret i den her kategori. Og der er selvfølgelig lidt færre sider på en terning end 25, så jeg har taget 5 terninger, fordi hvis der vi kun bruger 4, så giver det 24, så vi er nødt til lige at bruge 5. Vi prøver at se, hvem det er, at... Hvem det er, at jeg skal stemme på i årets videoskaber. Det bliver spændende. Jeg slog 6, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tillykke til dig, der er nummer 17 på min skærm. Og vi kan lige tælle, og vi tæller sådan henad. Så det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Rasmus Brohave, årets videoskaber. Så lad os gå videre til næste kategori, det er årets video. Så tager vi selvfølgelig terningerne væk, fordi vi har kommet behov for en. Og blandt årets video, der har vi simpelthen IQ Miller, vi har Hulbrødre, vi har Spørg Kasper, vi har Rasmus Brohave, vi har Frederik Trusler, og vi har Albert Dyrlund. Kom så terning. En nummer 6. Ærgerligt, det ikke er pakkelej, så havde jeg fået en gave. Men nummer 6, Albert Dyrlund, mine følgere styrer min Roskilde Festival. Der er vist ingen tvivl, vi kan godt lige tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Albert Dyrlund, tillykke med min ven. Du har fået min stemme til Guldtuben i årets video. Yes. Jeg nominerede dig også, så det giver en god mening. Nå, årets beauty og fashion. Den står mellem Anna Brian, Emilie Britting, Astrid Rosen, Alexander Senior, der og Julia Sofia. Men også min kæreste, Isabel Riegenstrup. Jeg tror på den her terning her. Det er en 6'er, mine damer og herrer. Hvem er det? Anna Brian nummer 1, Emilie Britting nummer 2, Astrid Olsen nummer 3, Alexander Simon nummer 4, Julia Sofia nummer 5, Isabel Riegenstrup nummer 6. I sidder nok derude, så tænker jeg, at det her det er totalt rigged sådan noget, men jeg slog faktisk en 6'er, så jeg har faktisk fået 2 gaver, hvis det var, det havde været pakkeleje. Wow, jeg er glad for, at det ikke endte på en af de andre, fordi så var jeg røget ud af hytten. Nå, videre til næste. Årets gamer. Skal vi nævne de nominerede? Jeg synes godt lige, vi kan nævne de nominerede, fordi at der er et eller andet sejt ved at blive nomineret. Jeg er ikke selv nomineret i nogen. Jeg synes, det er sejt, at man bliver nomineret, så jeg synes lige, vi skal nævne dem. Marcus HD, Lasse Vestergaard, Jack Style, Casio, Massen Gaming og Comkeen. Men lad os se, hvem der er min terning vil have, at jeg skal stemme på i årets gamer. Nummer 5, det er Massen Gaming. Massen Gaming får min stemme. Så er det videre til årets Rising Star. Man kan sige, hvad er forskellen på, om jeg sidder med en terning og så styrer, hvem det er, at jeg stemmer på, eller om man sidder og så slår sten, saks, papir? Det er der jo ikke nogen forskel på, så jeg synes, terningen gør det godt. Laura, Karoline, Kyle, Brian, Mengel, Brisse, Josefine, Simone, Robin Rasmussen, Nikke Topgaard og Frederik Truslev. Hvem vil du have, der skal vinde? Det var nummer 1. Det er Laura, Karoline, Kyle. Så går vi videre til årets humor. Hvis vi lige skal løbe dem igennem, så er det Alexander Husum, Johnny Gade, Frederik Truslev, Spørg Kasper, Lou Living og Morten Mønster. Kæmpe respekt for Lou Living, hun er den eneste pige i den her kategori. Det er sejt, men det er nogle hårde gutter, hun er op imod, men hvem vil terningen have, jeg skal vinde? Nummer 2, Johnny Gade. Så er vi nået til årets serie. Skal vi lige hurtigt løbe dem igennem? Det er Isabel Riegenstrup, Move On, Stupid Årgaards Froderfada, Brian Mengel Brisse kan ikke spille fodbold, Krikri TV og UC Influencers, Julia Sofia, Toolbox of Life og Christine Slot, min mor og jeg i Afrika. Er vi klar? Nummer 1 igen! Isabel Riegenstrup, Move On! Årets visuelle udtryk. Ronny Skov, Johan, Nikke Topgaard, Flamesman One, Rasmus Brohave og Astrid Olsen. Igen så er Astrid Olsen faktisk den eneste pige i den her kategori. En nummer 5. Det er en Rasmus Brohave. Den næste kategori, årets teamwork. Wow, der er meget tekst. Astrid Olsen og Frederik Truslev Festival, Lookbook Collapse, Natasha Vind og diverse YouTuber, julekalender 2017, serie, Frederik Truslev, Astrid Olsen og Emilie Britting, hvem i dette rum, collab,
Alexander Husum og Nicky Torp går sjovt samtale, jeg aldrig har haft serie. Alexander Husum og Nicky Torp går ultimative roommate prank war serie. Guld Dennis og Johan Hulbrødder musikprojekt. Sådan der. Det er nogle fantastiske teamworks, vi har haft det i år. Altså, Natasha, der har samlet 24 YouTubere. Kæmpe respekt for det. Jeg tør slet ikke tænke på, hvor lang tid at det har været for at et planlægge, redigere og selvfølgelig også filme. Det er lidt svært nogle gange at planlægge kollaps. Så med 24, kæmpe respekt for det. Nå, over teamwork. Lad os slå med terningen. Nummer 5. Alexander Husum og Nicky Topgaard ultimative roommate prank war. Næste er årets vlogger, og det er Josefine Simone, Futte, Astrid Olsen, Julia Sofia, Christine og Albert Dyrlund. Nummer 3. Okay, det var så ikke lige Futte, men Astrid, hun er sgu også sød, så det er helt i orden. Årets SoMe-medie, Novo Nordic, Coca-Cola, Coke TV Danmark, Forop Sommerland, DR3, DR P3 og Splay Danmark. Nummer 5. DRP3. Den allersidste. Årets reklame. Sammenhang, eller hashtag sammenhang af IKEA plus Hallo Rasmus. But why er Sundhedsstyrelsen med diverse influencere. Liquid Lips er Gosh Copenhagen med Plan og Christine Slot. Landet af Lego er Legoland med Mika og Spears. Coke TV Danmark er Coca-Cola med diverse influencers. Superkiosken er MobilePay med Gigi's. Nummer 5. Yay for Coca-Cola, eller Coke TV. Og jamen, så skal man selvfølgelig gå ned og trykke stem, fordi hvis det er, man ikke viser, at man trykker stem i sin video, så er det som om, at folk ikke tror på, at man har stemt, så er man gået op og så ændret stemmerne og alt muligt. Så nu trykker vi stem. Okay nu, nu er der stem. Jeg har trykket stem. Tak fordi I så med. Det her, det var mine nomineringer med en terning. Jeg håber, I synes, det var sjovt. Jeg håber, I kunne lide mine stemmer. Og hvis I ikke kunne, så var det altså ikke mig, der gjorde det. Det var fuldstændig tilfældigt. Giv videoen en like, hvis der ikke kunne lide videoen, og jeg håber, vi ses til Guldtuben. Det bliver super fedt den 22. september. Ellers så håber jeg selvfølgelig bare, at I har det mega fedt, så vi forhåbentlig ses igen i min næste video. Hej hej!